Let's go! Skæv. For satan, det er vi sgu ikke så vant til det her. Nej, Fuck, det er nej, Be careful of you. Se, er det ikke sødt? Der er en minihus. What the fuck? Kom så. Kom nu, bitches. Kom nu. Der er sidst. Yeah, man. Fuck, hvor nice. Fik bare alle fra jeg synes det. Nej. Så blev de lige flashet, ikke? Nice. Jeg ved godt, hvad jeg kan i lige måde. Flash, bang. Nå, okay. Ej, jeg skal lige. Nej, her. Brug en granat her. Nice. Og flash. Lol. Hvad er det for en... Nå, det var smuk. Ja, der er kun én, du har dræbt den ene. Fuck, han kommer til dig. Nej, det gør han ikke. Gidslerne, nå, det er du. Tag ham bagfra, Jeg ved godt, ham. Jeg ved godt, hvor han er. Lige på mig. Sådan, vent lige der. Sådan. Lige du lige der. Sid lige ude foran døren, okay? Sid lige ude foran døren, okay? Sådan. Så hopper jeg. Kom, vi skal den her vej udenom, okay? Men fuck, han kommer bag os. Bare løb. Løb, gidsler. I kan godt. Fuck, han er der. Jeg holder ham tilbage. Yeah! Men jeg fik den anden. Fuck, det var vildt lavet af det der. Fuck, det var vildt lavet. Nej. Okay, det er samme taktik igen, tror jeg. Ja, jeg tager sgu Craig Commando. Ja, godt. Og så du fucker med dig for gidslerne, så tager jeg den næste. Ja, taktik. Ja, det gør vi hver gang. Sådan er det vinder. Yes. Du tager den anden. Ja, jeg tager den der vej. Ja, du går bare sådan helt normalt. Søs. My dead. I så det alle sammen. Jeg fik no-scope. Started from the... Nej! Sådan, bare løb. Ja! I så det alle sammen. Eller dem, der så videoen. Det vil sige Næsten. det vil faktisk sige Det vil sige ingen. Bortset fra mig og Jacob. de har nok cirka lige nu, når hvis der er en, der sidder lige nu, der hedder men nu lige lidt, der hedder Emil til fornavn, og har et L i nogen af sine efternavn eller mellemnavne, og der er over 40 views lige nu, så bliver du 131 år. Okay? Det var meget detaljeret. Hvad har
Kom nu! Frank, det kom. Jeg hader gidslerne. Jeg har bare lyst til at skyde dem lige i face. Se lige, hvor han er. Der. Bliver han siddende? Der. Jeg vil bare sidde her. Løg med ham hele tiden. Ja, vi ved godt, vi snyder lidt, men... Plus alle gidsler. Fuck, det er sweet, det her. Så han kommer efter mig. Han er der, han er der. Bare gå Han fortsæt. er der, han er der, han er der. Så- Han er der! Fuck, det lækker, jeg kan ikke. Så er du ikke dø. Løb, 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 løb. Go, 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 go. Så kommer der bare totalt syg squat. Fuck, jeg fik et chok, mand. Så det var mig? Okay, Nej, you're nej. Tror du, det var mig?